Jeg hedder Vagn Slot Madsen. Jeg underviser i maskinstyring. Selve Leica Geosystems har vi brugt i mange år, i hvert fald i 10 år, hvor vi er gået fra 2D op til 3D, og det er det, jeg underviser i dag. Selve sikkerhedssystemet har vi anvendt i omkring et års tid nu her. Det har vi valgt at få, fordi at, vi synes, at sikkerhed betyder rigtig, rigtig meget på skolen blandt andet, men også ude på byggepladserne. Jeg er ved at tage maskinføreruddannelsen op på Ulfborg Kjærgaard. Når du kører på en byggeplads, hvor du ikke bruger PA10 eller PA80, når du ikke kører med det, så fokuserer du meget mere på hele tiden, hvor folk er henne, i stedet for at koncentrere dig om det, du indsat laver. Det allerbedste ved Leica sikkerhedssystemer, det er, at du får en visuel, og du kan høre, når der kommer nogen nærheden af dig. Og du får jo alarm på, i hvilken retning de kommer fra. Det er fordi, på Leicas maskinstyringssystemer, der kan man integrere det, og det synes jeg er fantastisk. Det giver mig mere ro og tid til at fokusere på det, jeg skal, i stedet for at fokusere på omstændighederne rundt om mig. Der er selvfølgelig udgifter forbundet med at investere i sådan noget, men den er pebernør i forhold til, hvad man sparer penge i ulykker. Ja, jeg vil være stor fortaler for, at vi skal have det ud på byggepladserne og tage det med videre. Skabe mere tryghed på byggepladserne. En ulykke, det er en ulykke for meget.